Hej alle sammen og velkommen til min video. I dag skal vi spille noget Battlefront. Så jeg tror egentlig bare vi starter. Wow. Var det dig? Kom tilbage. Kom tilbage. Hvad? Wow. Var der en? Nå, han var god. Han var med mig. Ja, det tyder på, at der er nogen herinde. Fik ham. Der er flere. Undskyld, hvis jeg er lidt hæs i den her video. Tror jeg faktisk ikke er. Han har et sygt skin om der. Og der er en af jer, der har en bazooka. Og nu har jeg taget mit seje superangreb på. Så nu skulle jeg faktisk godt kunne dræbe dem. Der er en der. Og jeg døde. Det her kommer til at blive verdens længste video, uden jeg ved det. Ja, jeg døde, og nu gider jeg faktisk ikke filme mere. Så jeg vil faktisk bare sige, vi ses i næste video. Wow.